Anne, sig noget mere om dig selv. Anne, du skal ikke være ligesom Olaf, du skal sige dig selv. Hej, jeg hedder Anna, og jeg elsker at gå, og jeg elsker en programmer. Ja. Hun elsker alt for meget musik, som hun aldrig burde gøre. Ja, Anders, det er tarveligt, ja. Det er Anders, jeg sidder og taler med. Det er min storebror. Vi lægger en film ud på YouTube. Ja, okay. Det hedder ikke film, men er det hedder videoer. Ja, videoer. Han har lige købt en ny bog. Jeg aner ikke, om den er ny, men sådan her. Det er den. Ja, den er ny. Anna! Hvad fuck laver du med min? Den ser sådan her ud. Altså, jeg har også min gamle bog, som jeg er i gang med at læse på. Og han har en ærtebæl skrald på sit værelse. Og jeg har også den her bog, hvis nogen af jer vil. Se. Ja, det er hans bamse. Han fik det, han blev 9 år. Nu er han stadig 9 år. Han bliver 10 år til august. Ja. Og det er det ene af mine... Den skal lige tændes. Det må I ikke se, fordi det er nede i røvhullet. Det må, imens jeg filmer min bog. Krystalhjerter. Kan jeg se? Prøv at sige noget, Anders. Anders intro. Anders intro. Okay. Vi ser, hvad Nas kan. Nå, lige meget. Så, Nu er vi færdige. Det skulle jo oprindeligt hente min lille søster Anna, så I lige kunne se hende. Så farvel alle sammen.